så nu må du godt sætte i gang. I efteråret 2012 førte politiske visioner og vilje til at investere i midtbymiljøet til, at byrådet i Herning besluttede, at byens hovedbibliotek skulle flytte fra den nordlige del af byen og ind midt på gågaden. Fordi der skulle skabes mere liv i centrum af byen, og detailhandlen, ligesom mange andre, i mange andre provinsbyer, ned under storcenteret ude for midtbyen, og fordi man ønskede at lave mere og bedre bibliotek til flere handelsaktører. Det nye bibliotek skulle bo i tidligere supermarked, som stod der på gågaden tomt, mørkt og forfaldet. Og hele tidens ånd vender til bæredygtighed, genbrug og miljømæssig ansvarlighed ind i både byggeri og byudvikling. 80 millioner kroner om 2-årig periode blev der afsat til en renovering og forvandling fra østeuropæisk betonbrutalisme til moderne bibliotek og mødested. Lidt længere mod øst for Herning havde de verdens mest velprocesserede biblioteksbyggeriproces og også verdens hurtigste. Det blev besluttet, at bygningen stilmæssigt skulle forvandle sig til New York med en nordisk twist med genbrugstegn beton, jern og træ. Arkitektonisk behuset planlagt som en indendørs forlængelse af bade, byrummet og en videre bevaret af en indgang på hver sin ende af bygningen, sådan at huset også kunne til at fungere som bindeled mellem busstation og gågade. Og så skulle det være et rart, åbent, uhøjtidligt, indbydende og anti-institutionelt rum. Og det her nye bibliotek, det skulle vitterligt være et fremtidsrettet og anderledes bibliotek, med en ny indretning og et nyt indhold. Og biblioteket var og er materialiseringen af en vision og en strategi for fremtidens bibliotek, som har dikteret alt fra, hvor bøgerne står, til indretning og hvilke aktiviteter, der er i biblioteket. En vision om et bibliotek, som stadigvæk har et markant og stærkt afsæt i folkeoplysning og litteraturen, men som praktiseres ved hjælp af nye formidlingsformer. Et bibliotek, hvor der fortsat bliver stillet information og kulturudtryk til rådighed i form af en efterspurgt fysisk og digital materialesamling, og hvor man arbejder med aktivt med at styrke borgernes læsefærdigheder med livslang læring. Hvor vi arbejder med kulturen og kulturudtryk, og hvor borgerne har mulighed for at opleve og eksperimentere. Og et bibliotek, der fungerer som lokalsamfundets frie, demokratiske forsamlingshus, hvor danskere mødes, hvor fællesskab dyrkes, og hvor nyt skabes sammen. Konkret betød det, at vi skabte et bibliotek, hvor der var god plads til borgerne, ikke kun bøgerne, selvom der naturligvis skulle være mange kilometer af dem nede i husets underetage. Biblioteket skulle være et mødested, et hus, hvor der var rum og plads til at forsamles, lære, opleve og erkende med kulturen og blive klogere med både fysiske og digitale medier. Hvor man kunne studere, inspireres eller lege, eller simpelthen bare hænge ud med en god kop kaffe, et hus med teknologi og fyldt med god service, og ikke mindst et væld af kulturelle aktiviteter og læringstilbud, hvor informerede lærere skulle tage imod gæsterne, og de mindste børn have et eventyrligt univers at boldre sig i, en kommerciel café at servere kaffe og byens bedste himmelsvilder. Et bibliotek, hvor man orienterer sig og lytter på litteratur og medieområdet, her man følger med i, hvad der sker i byen. Og det gik vi så i gang med. Der blev lavet rundprogram, indkøbt inventar og udviklet specialløber, indkøbt og afprøvet i til en udtænkt og designet børnebibliotek til de yngste, lavet aftaler med byens bedste café, hyret flyttemænd og lavet regler for lokale udlejning blandt mange, mange andre ting. På det gamle bibliotek blev der kasseret 200.000 bøger, lokalhistorisk arkiv flyttet til en ny adresse, og flytningen af tilbageværende 65 medarbejdere og 450.000 materialer blev forberedt naturligt. Bare for at nævne nogle af de hundredvis af ting, der er opgaver, der er sådan en levering og flytning. Og alt sammen ikke så meget smart. Forventningen til det her nye bibliotek var mere og bedre service til flere brugere, at de skulle være åbent alle dage året rundt, og med brug af færre driftsmidler. Hvad der svarer til 6,5 års værk, blev der skåret af bibliotekets driftsbudget, fordi vi selv finansierer forretning og ombygning. Så vi var nødt til at tænke og indrette et effektivt hus, hvor f.eks. de store logistiske opgaver, som forretninger og tøller, skulle løses med et minimum tidsforbrug. Der skulle generelt skabes rigtig meget tid til mange nye opgaver, og alle vores opgaver blev tidsregistreret og legnet op, og derfor prioriteret. Daglige processer blev optimeret i gang mere, og til lignende for at få ældrene til at komme sammen. Og vi er også nødt til at skabe en ny organisation og en kultur, som var i stand til at levere mere. Vi har bare færre hænder og flere opgaver, og vi skulle bruge tiden hensigtsmæssigt i forhold til at følge vores organisation i den retning, som vores strategi sagde. Så indersiden af biblioteket blev også transformeret i den her proces til den organisation, der i dag leverer og udlever det nye bibliotek. Tre indsatser blev udpeget som helt centrale i det nye bibliotek og i den nye organisation. Læring, kulturelle aktiviteter, eksponering og formidling af bibliotekets indhold.
Det er jo på de her kundeservice-orienterede områder, vi skal prioritere og præstere maksimalt. Vi planlægger og gennemfører en proces, hvor alle medarbejdere får nye arbejdsområder og opgaver. Og der bliver arbejdet intens med, hvilke og hvor mange services vi kan levere fra de enkelte områder. Hvordan kan vi give borgerne bedst mulig service for pengene? Den 30. august 2014 så åbnede det nye bibliotek i Kogade. Efter en intens bygge- og flytteproces, kører klar til at levere, hvad vi synes er verdens bedste bibliotek, som vi vil tage en tid. Og det var skønt at se byens og kommunens borgere tage sig enormt flot imod deres nye bibliotek. For vi har i sandhed fået et hus, som borgerne virkelig tager til sig. Vi har 2.600 brugere om dagen. Børnefamilier, studerende, pensionister, erhvervsdrivende, avislæsere besøger os hver dag med mange forskellige gøremål. Små 39% af kommunens 87.000 borgere er aktive brugere i 2015. Og der er aktiviteter hver dag, men det er børneteater, TED Talks, læseklubber, åben skolearrangement, robotworkshop, familielytteklub, udstilling fra kommunens planafdeling, sundhedshøring eller kommissar for byens arbejdsliv. Bare for at lave nogle af de mange ting, der finder sted. Alle sammen orienteret af bibliotekspersonale eller i samarbejde med en af bibliotekets betalende samarbejdspartnere. I 2016 deltog 27.000 borgere i kulturelle aktiviteter. Herliggenser er vi glade brugere af og stolte over deres bibliotek, og for vores ansatte er en fornøjelse hver dag at gøre vores bedste for at til stadighed at levere et relevant og nærværende bibliotekstilbud til Herliggenser. Vi har i hvert fald de bedst mulige rammer at gøre det, og så glæder vi os til at vise jer det nye bibliotek næste år, hvor vi jo ses til bibliotekspilstoppen i Herlig. Ja. Okay.